Erby overlapper. Lad os se. Og så Jesper. Og så kommer skuddet. Kæmpe chance til Jens Jørgen Bertelsen for at score sit andet landskampmål. Han har ikke scoret i de seneste næsten 6 år. Han synes til det eneste landskampmål i Christkampe. God takling der. Og så kikseskud. Bakken Demjan Inko skydende frem. Han er også farlig, når han går igennem i venstre siden. Har det godt taget, Olqvist. Godt skud af Demjan Inko. Stort pareret af Ole Kvist til kampens første hjørnespark her efter små 7 minutter at spille. Her kommer Demjan Inko, der klinger udenom Berggren, og så yder af skruende skud, som Kvist tager. Berggren igen i et kæmpe arbejde. Hvordan? Det er noget af spillet, det hurtige første gang spil her, inden russerne når at komme i forsvarsposition. Bertelsen. Laudrup. Elkær. Nu scorer han. Ja, Danmark foran med 1-0. Fantastisk set af Michael Laudrup, der vidste, at Elkær lå bag ved ham. Det stukkede bolden på tværs, og herefter godt og vel et kvarterspil. Danmark foran med 1-0. De får situationen her. Michael Laudrup til Elkær. Og her ved vi, her kan han score fra selv mod en af verdens bedste målmænd, der sagde. Vi er lidt heldige at få en kontra med, men det er godt Preben, han bevarer roen. Og det er usvigeligt sikkert hugget ind i modsat side. Et vidunderligt mål at starte på. Nu må se, hvor hurtigt de russiske taklinger kommer. Og så nummer 11, Belanov og Ole Kvist. Laver frispark, synes jeg helt klart. Utrolig er der ikke lige at fløjte. Og ud og blokerer med armen Ole Kvist uden for feltet. Men pyt med det, der er ikke fløjtet. Og Elkær ved at komme igennem. Udenom Sulakvalitse. Og Elkær igen! Jamen, det er da fantastisk! En fuldstændig vanvittig vinkel at skyde fra den der. Men et fremragende mål. Ikke engang spillet 20 minutter, og så har han gjort det igen på Elkær. Udenom Sulakvalitse. Og hernede. Og så overlister han, der sagde. Ja, det var utroligt på sådan en chance. Og skal vi være helt ærlige, så skal han vel have den, der sejrer. Men skidt med det. Det er virkelig frisk taget, og i en situation, hvor ingen tror på, når hun sparker. Det er Elkær i en nødskald. Ja, vi har den her. Og det skøre ved det er, ude til højre ligger Frank Arnsen ude ved sidelinjen i fuldstændig fri position. Men han accepterer, at Elkær går selv mellem tre forsvarere, og så udenom Dazaev. 2-0! Så skal vi passe på skud fra Gavrilov. Uha! Han er uhyggeligt præcist skydende Gavrilov på distancen, og der var slet ingen til at dække op. Her kommer Godsmander. Derovre ligger Demjan Inko. Klapdup er trukket ned for at genere ham her i fremstødet. Og et flot skud af nummer 10 Protasov. Overrasker hele forsvaret og også Ole Kvist. Reducering af Sovjetunionen her i det 26. minut. Her kommer det igen. Der frister han til løs af Søren Busk. Og så et dykkende skud op under overliggeren. Svejtsnjakov. Ja, Gavrilov. Og så går Smadov. På stolpen igen, og så hen på benet af Arnesen. Jo, de er uhyggeligt farlige. Herby. Berggren. Flat ind til Elkær. Det er næsten samme position, hvor Ole Madsen for mange, mange år siden scorede mod Sverige. Også med et helspark. Det er lige ved at Elkær gør det samme med den stolpe. Fremtvinger det første danske hjørnespark. Enormt hurtigt reageret af Dazaev. Elkær. Andersen. Berggren!
Rød hjørnesparks kombination, det er danskerne. Godt hovedstød af Berggren, og igen kan russerne takke Gassal tre gange inden for et minut. Store, store redninger. Og her slutter så en ualmindelig velspillet, underholdende og jævnbyrdig første halvleg. Det er Per Frimand, der bryder igennem i højre side. Elkær med helt over i modsat side. Her er det Laudrup. Præm Elkær og tager et skridt. Præm Elkær og Michael Laudrup. Og så scoren. Ja! Yeah! Michael Laudrup efter forarbejde af Præm Elkær. Jamen, Michael Laudrup, han er altså ikke mere end 20 år. Han optræder som en gammel, garvet landsholdskæmpe. Ja, næsten som sin far Finn Laudrup på sine sidste landsholdsdage. Laudrup, der spillede sin sidste landskamp i 1979, netop mod Sovjetunionen her. Prøv nu at se den i dag her. Verdens bedste målmand, der står foran ham. Og så helt koldt over i målhjørnet. 3 til Danmark. Taklet Ladikov, og så Laudrup. Lerby går med ham. Godt rykket med af Lerby der. Tvinger russerne til at koncentrere sig. Michael Laudrup, det er 4-1. Ja, der er spillet 19 minutter af anden halvleg. Det er hans anden tredje optræden i træk på det danske landshold, hvor han scorer 2 mål. Og mod Dasayev. Og der skal i hvert fald lyde en meget, meget stor del af æren for målet til Søren Lerby, der rykker med her med nummer 6, rykker med, tvinger russerne til ikke at kunne koncentrere sig fuldt ud om Michael Laudrup, men sikke præcis skud. Det er skægget, når man kigger tilbage på første halvleg. Elkær scorer 2 mål i det 16. og 19 minut. Nu har Laudrup gjort det i det 16. og 19 minut i anden halvleg. Så kan man jo sidde og være ked af, at den kamp ikke har 3 halvleg. Ja, det er en dejlig sang, og det er en dejlig dag. 4-1 mod Sovjetunionen. 3/4 af kampen er spillet. Og frispark til Sovjet. Gavrilov. Oha. Oha. Reduceringen er nummer 7. Kosmanov. Så vidt jeg kunne se. Russerne mere end det halve hold. Jeg så også en tredjedel af holdet fremme i det danske straffesparkfelt. Sergej Kosmanov til 4-2. Der kommer Morten Olsen i luften. Der er det Søren Busk. Ingen rigtig kommer op. Og der kommer så Kosmanov. Og lad os da bare angribe. Elkær helt fri uden at være offside. Lerby inde på midten. Elkær kan selv. Næsten der. Snerkov. Hurra, Sigmundovic. Åh, det er utroligt kommet igen af Berggren. Kondratjov har slet ikke set Berggren. Men det danske forsvar er på det nærmeste udspillet her. Sekunderne tækker til dansk fordel nu. 3 sekunder, siger det på mit ur. Pjontek har ingen grund til at være nervøs denne kamp. Er vundet. Og det er den der. Dommer Horst Brummeier har fløjtet af for endnu et historisk øjeblik i dansk fodbold. Jamen, de bliver ved, disse rødhvide, både på tilskuerpladserne og nede på banen. Skaber det ene historiske øjeblik efter det andet. Vi har aldrig nogensinde været i stand til så meget som at tage et point fra Sovjetunionen. Nu banker vi dem, for at sige det mildt, med 4-2 her i Københavns Idrætspark.